Yes. Jeg vil gerne bevise en sætning omhandlende differentialligningen af typen y mærke plus a i er lig med b. Og sætningen den lyder, at den fuldstændige løsning til differentialligningen af typen, som er typen, jeg har skrevet der, som kan skrives på de her måder, de to måder også, hvor a og b er reelle tal, og a skal afvige fra 0, er den fuldstændige løsning. F af x lige med b over a plus c gange e opløftet i minus a gange x. Og jeg vil starte med at bevise det. Og vi starter med, vi tager udgangspunkt i den her differentialligning, som står skrevet her. Den skriver jeg lige op. Og den kan vi så starte med at omskrive. Og det jeg gør, det er, at jeg tager a gange f af x og minus og trækker den fra på begge sider af lighedstegnet. Det gør jeg lige til at starte med. Yes. Og herefter så trækker jeg altså minus a uden for en parentes, og når jeg gør det, så skal jeg også dividere med minus a ind i parentesen. Og det ser sådan her ud. Og så har vi faktisk den første differentialligning, den kalder vi lige 1, og den vender vi tilbage til. Yes. Når vi har gjort det, så indfører vi lige et lille trick, som man gør i matematik. Vi opfinder en ny funktion, som kommer til at hedde g af x. Jeg sætter lige en streg her. G af x skal være lige med f af x minus b over a. Og så kan man jo så se, at g af x er det samme, som står inde i parentesen i vores differentialligning her. Ja. Og den her, den kan vi skrive om omskrive på følgende måde, hvor vi siger, f af x er lige med b over a plus gx. Kan det ikke passe? Bum, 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 bum. Jo, det kan det. Yes. Den kalder vi lige 2. Den vender vi også tilbage til. Ja. Det næste vi så gør, det er, at vi differentierer. Og vi differentierer den her funktion, vi har opfundet her. Og det kommer vi til at gøre hernede under. Så den differentierede funktion af g af x kommer til at hedde den afledte funktion af f minus 0, fordi vi har den her variabel her, som er et tal, og derfor kommer den bare til at hedde 0. Og det vi får ud af det her, det er, at den kommer reelt bare til at hedde, at den afledte funktion af g af x er det samme som den afledte funktion af f af x, hvilket vil sige, at de to funktioner f af x og g af x har den samme afledte funktion. Yes. Det næste vi gør, det er, at vi substituerer vores første differentialligning her. Det kan vi gøre her. Vi substituerer det her led her, f af x minus b over a. Den udskifter vi med g af x. Og så har vi også fra vores sætning eller vores bevis, det vi har vist hernede, at den afledte funktion af f af x er det samme som den afledte funktion af g af x. Så vi udskifter altså bare f af x, den afledte funktion f af x, med den afledte funktion g af x. Og det kommer til at se sådan her ud. Og gange med g af x. Yes. Så det er rigtigt ud. Det ser rigtigt ud.
Yes. Og det næste vi så kan se, det er, at vi kigger tilbage på et bevis, vi før har lavet med sætning 1, der siger, at den afledte funktion g af x, som vi har her, er lige med, eller undskyld ikke den, det er vores differentialligning, vi har her, som siger, at den afledte funktion g af x lige med en konstant gange med g af x, har den fuldstændige løsning g af x lige med c gange e opløftet i k gange x. Og det er jo så sådan, den her differentialligning er den samme, som vi har her, hvor k bare er skiftet ud med minus a. Det vil sige, at vi så kan finde den fuldstændige løsning efterfølgende formel her. Det som sætningen siger, og det skriver vi lige ind her. Kommer til at hedde c gange e minus ax. Yes. Så har vi simpelthen fået en fuldstændig løsning til den her differentialligning, vi har skrevet ind heroppe. Det næste vi så gør, det er, at vi indsætter vores informationer i den første differentialligning, vi har her. Vi siger, at vi har fundet ud af, at det her var lige med g af x, som står. Nu skal jeg lige være helt med. Vi indsætter vores information, vi har her i den første differentialligning. Så den kommer til at hedde f af x er lige med minus. Nej, det var vist ikke helt det. Nu skal jeg lige være sikker på, hvad det er for en. Det er den her, vi har hernede. Vi indsætter lige i vores funktion her. Vores anden funktion. Så den kommer til at hedde f af x er lige med b over a plus med g, men vi har fundet ud af, at g er det, der står her. Så det kommer til at hedde sådan her. Og så har vi jo faktisk fået bevist det, der står her, at når vi har differentialligningen af den her type her, som kan skrives på de her to måder, hvor både a og b er reelle tal, og a afviger fra 0, så er den fuldstændige løsning f af x lige med b over a plus c gange med e opløftet i minus a gange x, som der også står her. Så det vil sige, at vores bevis er færdigt.